Nå, prøv. Ja, det her er ligesom et kontor. Ja. Som... Er du klar? Nej, det er rådet. Ja. Hvad så, Carsten Bjerke? Hvad synes du så om Ole og hans arbejde? Hvem? Ole hvem? Han er hyggelig nok! Bibliotekar Ole? Ja. Jamen, det er jo ham, der får alle mine bøger af. Ja. Det er da ikke bøger. Hvem? Ole, du ved. Ole! Hvem? Ham synes jeg, er en meget flinkere fyr. Der er ingen, der ved, hvem du er. Hvad? Ingen. Jamen, ingen ved, du er der. Jamen, jeg har da arbejdet her på biblioteket i masser af år. Alle de små drenge kommer der altid hen til mig.